velkommen derude. Hej og velkommen. Nej, jeg skal simpelthen fortælle jer en mega grinerende historie, fordi det her er en storytime. Gud fanden er det så. Men i går er der en mand, der ringer til mig, så siger han: Hallo Albert, jeg har sådan nogle strømting. Vil du have stød? Nej, men han dukker op alligevel. Bum. Der kan I se, der er manden, ham vi snakker om, Benjamin Van Nagel. Han er meget... Du ringer til mig i går og spørger: Albert, vil du have stød? Albert, skal du have kæmpe stød? Det var præcis det, du sagde. Og så siger jeg fucking nej. Du skal have stød. Så altså, det vi simpelthen skal nu, det er det vildeste, jeg nogensinde har lavet, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor crazy det er. Men i dag, der skal jeg have stød. Jeg har prøvet at få stød før med sådan en fluesmækker med Anton. Men du har aldrig fået stød af sådan en der. Fuck, hvor nøjeren, mand! Jeg kan godt love dig for, at den der, den giver så hårde stød. Ej, hvad fanden er det, jeg har sagt ja til, mand? Jeg gør det simpelthen for jeres skyld, så jeg overskrider mine grænser. Hvem ved, det kan være, at jeg dør. Nogle af jer bliver glade derude. Er det der mening, at du skal dø? Ja, hvorfor skulle det altså være? Jeg skal også have en YouTube-kanal. Nej. Jo. Ej, okay. Vi skal lige være for real, så farlig er den slet ikke, vel? Jo, nej. Er den det? Ja, det er det, vi kan holde på. Aha. Fuck, mand, jeg tør ikke. Altså, I kan se, det her, det er jo bare virkelig sådan en professor en. Der tager du den op på hovedet. Hej, jeg er Benjamin Van Nagel. Hej, jeg er Benjamin Van Nagel, og jeg skal give dig stød. Jeg kan godt tage, han er crazy, ham der. Jeg har hjemmebrygget den her. Bro, er du sikker på, at den er lovlig? Nej, det skal du heller ikke sige, jo. Vi tager et håndtag hver. Bro, vi skal lige sige det ud. I skal ikke prøve det derhjemme. Nej. Fordi jeg ved ikke, som det er lige nu, om jeg kan dø. Altså, jeg fjerner det her metal her, fordi så kommer det til at køre igen. Okay, nøj. Jeg er klar til challengen. Ej, jeg lover for, at jeg er så nervøs. Det går helt amok, det her. Altså, det er mig, der har opfundet den her, og jeg er også nervøs, fordi jeg ved, hvad den kan gøre. Nøj, okay. Lad os fucking gøre det. Forklar, hvad vi gør, Benjamin. Vi tager et håndtag hver. Whoops, op sådan her. Okay, okay, håndtag hver. Den sidder lidt løst hernede. Så løst her? Så siger den nogle mærkelige lyd hernede. Hvorfor siger den mærkelige lyd? Det er bare, det er noget, jeg designer, den skal gøre. Så når den siger sådan en lidt uhyggelig lyd og blinker rødt her, så trykker vi bare, og den, der er langsomst, får stød. Så den, der trykker først, giver den anden stød? Ja. Kan vi så ikke aftale, at jeg trykker først? Og så får jeg stød? Ja. Nej. Det er et spil, det her. Vi prøver at give... Det er jo en hjernedød maskine, altså... På overvej, hvis små unger bare sidder sådan i skoleklassen. Nej, nej, det her. Vi giver hinanden stød. Det skal ikke gøre det. Vi skal ikke have nogen klager for forældrene. I skal aldrig nogen, som prøver det her. Og det skal vi altså heller ikke. Det gør det alligevel. Skal vi fucking gøre det, eller hvad? Bro, jeg tager ikke. Bro, jeg kan ikke det her. Jo, du kan. Der er fire niveauer. Det, Benjamin simpelthen siger til mig nu, er, at der er fire niveauer. Vi prøver det første niveau nu. Og klik nu. Nej, vi skal ikke klikke. Og så ser vi, hvem er nervøs. Lad os gøre det! Kom nu, Benjamin! Hvis ens hjerte banker, det kan ikke stoppe. Er det dit hjerte, der siger sådan? Ja. Jeg tør ikke! Jo, vi kan ikke holde det. Kom nu. Er du ready? Shit, mand. Kig nu. Nej! Hvad? Hvad skete der? Du gav mig stød. Yes! Fuck, var på. Fuck, jeg var bange for at forstå det. Fuck, den er nøjeren. Det værste er den der lyd. Gjorde det ondt? Ja. Yeah. Uden på kameraet gjorde det. Ja. Okay, prøv at høre. Vi prøver igen. Og vi prøver på niveau 1. Jeg tænkte lidt, hvad Benjamin han snod det. Der er fire niveauer. Fuck, det bliver nøjeren der. Er du klar? Vi gør det igen. Okay. Kan I høre musikken? Nøjeren! Kom nu. Yes, man! Bro, det var ikke sjovt. Det er det, jeg siger, at den dræber en. Det var ikke sjovt. I'm serious, det var ikke sjovt. Lidt sjovt. Ej, det var ej. Jeg tør slet ikke vide, hvad niveau 4 er. Okay, bare, jeg får en idé. Jeg tænker simpelthen, fordi nu fik jeg stået mega øv. Fuck dig. Fordi du tabte, så skal du også lave en challenge. Hvad? Ja. Det er jo mega snyd. Du er klart hurtigere til at trykke end mig. Så du ved, jeg får hele tiden stød, kan jeg mærke. Så derfor er vi nødt til, at taberen skal tage en challenge. Hvad? Du skal lave en challenge. Okay, jeg har en citron her. Nej. Men du kommer med stød til mig. Du kommer med citron til dig. Og citronen smager godt i forhold til at få stød. Altså, jeg kunne være død. Min øjne! Hvad? Min øjne! De flere! Så vildt var det jo ikke, jo. Fuck, min øjne væk! Jeg synes, det er mega fedt. Kan vi videre? Sådan er det, du vil give mig stød. Ej, bro, skal der noget til øjnene? Går det sygesundt? De sviger.
Åh, min øje, mand. Prøv at det her, det kan jeg lige. Okay, der fik du mig altså. Men vi skal tilbage til stødet, Albert. Nej. Nu har du givet mig pludselig det her stød. Albert, vi er klar igen på stødet. Vi skruer lige en tand op. Nu det her, hvor dit hjerte sådan begynder at kunne godt altså slå lidt mere. Nej. Niveau 2. Nej! Jo. Ej, synes det er nøjeren, det der. Kan du stoppe ens hjerte? For niveau 2 op, jeg kan gøre det. Ej. Rigtigt. Det kører jo ind sådan en... Nej, har du kigget? Ej. Oh. Kom nu, Alfa. Nu gør vi det her. Så må jeg bare klikke hurtigt. Er du klar? Niveau 2. Nej. Du trykker. Ej, det kan jeg ikke. Nej! Nåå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  Du skal have challenge nu, jo. Du skal ikke sidde og fejre sådan der. Nej, det er ikke rigtig hård. Du får challenge, hvis du taber. Og så, jeg... det er kun mig, jeg skal tabe. Jeg taber uanset, hvad jeg gør. Okay, hvad har du til mig? Jeg har sådan en af mine gode venner med her. Min mest populære video, det er med ikke at gøre. Men du skal klasse det her æg lige ind i hovedet på dig selv. Nej, det er bare rent øv. Du ved, det er ikke sådan, åh, det griner. Du ved, det er bare sådan, nu skal jeg bare æg. Du har måske ikke gjort, at jeg ikke kan se, fordi jeg har fået skruet øjnene. Bum. Så gør det. Så bedre end at få stød i hvert fald. Vi skal have æg i hovedet på Albert. Nej. Tag lige det håndklæde der. Ej, men det er jo ikke noget med det sjovt, det der. Gå op og hen og køkkenrulle. Okay, jeg gør det. Jamen altså, hvad fanden skal altså, du ved, så først så giver han mig stød, og så giver han mig æg. Han er også for køge. Nå, hej. Jeg er ikke for køge, Albert. Hvor? Albert! Hvor lover dig? Hvad laver du, mand? Det var det, jeg sagde, Albert. Så er vi tilbage efter en kort pause. Det var da en sand fornøjelse, det der. Ja, det var sgu dejligt. Nej, det var fandme ikke fedt. Jeg kan godt mærke på det hele. Tak fordi I så med i den her video her. Nej, Albert. Vi er kun nået til niveau 3. Vi skal tage niveau 3 og 4. Og kan du ikke høre, hvordan de råber det? Kom nu, Albert. Kom nu. Okay, guys. Vi er nået til gråzonen. Niveau 3. Det er altså det her, hvor lungerne begynder at spørge. Ej, hold nu kæft, jo. Ben. Det er det lungerne. Er du klar på det? Vi gør det. Jeg siger dig, Albert. Det her, det slår hårdt, det her. Okay? Okay, klar. Okay, kom nu. Vi kører. Nu. Nøjeren! Okay. Nøjeren! Nej, okay, Albert. Hvad fanden har du sket med min hånd? Nej, Albert, vi bliver nødt til at stoppe det der. Det går jo ikke. Albert, mener du det der? Seriøst? Den er sådan... Kom nu. Bare et niveau højere. Den der var ikke for sjov. Jamen, det mener jeg. Et niveau til. Jeg går ikke op på 4. Jo, kom nu. Niveau 4. Det er jo kun et lille stød, det der. Seriøst, man har stadig, altså... Man kan stadig mærke, at det sådan sidder i ens hånd. Oh! Jeg ved ikke, om jeg kan 4 seriøst. Jo, seriøst. Lad mig sige det sådan her. Du fik stød, så du må give mig en challenge. Så. Nå ja, så har vi en challenge til Benjamin, fordi han tabte. Man må holde sig til reglerne, jo. Okay, du skal tage sneen her i munden. Nej. Så kommer min hund over og tager den. Nej. Jeg henter hundene. Jo. Det gør jeg simpelthen. Jo, jeg henter hundene. Giv mig peber. Du kan give mig alt muligt andet. Du skal ikke kysse med din hund. Kom med. Nej. Jo. Bella, kom. Altså, den lugter for sygt, den her. Bro, kom nu. Fuck. Jeg brækker mig sgu da. Kom nu. Okay. Er du en hund eller hvad? Så tager hun. Kom der. Kom der. Albert. Ej, det der, det var altså klamt, Albert. Det der, det gider jeg ikke mere. Det skal du have ikke mere, det var det. Jeg har lige siddet og kysset med din hund. Det er sgu da fedt. Det var det ikke. Albert, det er godt, hvad du gjorde det der nu. Jeg skulle kysse med din hund, men vi tager den op til niveau 4 nu. Og jeg gider ikke fortælle dig, hvad der skete, da min far han prøvede den der. Fordi han kan ikke svare på det. Bro. Nej, jeg mener det. Nej, den står på 4. Det er den sidste. Nej. Må vinderen vinde. Taberen kan ikke gøre mere. Så taberen. Taberen, han kan ikke klare mere. Niveau 4. Det er insane, det her. Det synes jeg noget af det mest crazy, jeg nogensinde har gjort. Det her, det er for vildt. Og jeg siger det igen, I skal ikke gøre det derude. Er du klar? Nej. Må vi ikke lige sige nogle sidste ord, hvis nu er alt? Jeg vil bare sige, at hvis I ikke ved det, så kommer min nye sang ud på fredag. Smuk uden filter. Kom ind og hør den. Vi kan høre lidt af den her. Vi kunne være perfekte. Vi kunne være... Fedt. Folk får ikke lov til at høre mere, fordi I kan høre den på fredag den 1. september. Hvis jeg nu passer out, så hop ind og hør den alligevel. Jeg skal nok sørge for, at folk kommer ind og hører den. Bemi, hvad er din tanktale? Det er ikke. Det kan også være, at det er dig, der forstod jo. Jeg ender på toppen. Jeg har lige lavet en video med Albert Dyrlund. Det ved jeg altså. Er det derfor, at du... Ja. Derfor, du kommer fra Køge? Ja, jeg tror, jeg er venner. Så vil du vil bare have fame. Du kan sikkert sige det sådan jo, altså. Ja, okay. Skal vi gøre det? Vi er klar. Den er klar nu. Er du klar?
Okay, det er niveau 4. Nu! Kom nu, okay. Du skal høre, hvad jeg sagde. Kom nu! Vi tager den her, mand. Kom nu! Ja! Ja! Jeg fik Benjamin! Bro! Benjamin! Benjamin! Hvad? Bro! Agurk. Agurk? Bro! Hvad sker der, mand? Jeg sagde til dig niveau 4. Fuck, man! Det betyder simpelthen, at Daddy Dyrland har vundet! Ey, ey! Sindssygt, man! Kan du ikke mærke det? Forstød det? Mærke, du ryster lidt sådan. Det var simpelthen denne video. Jeg har faktisk hygget mig lidt. Selvom vi har fået nogle stød og sådan noget. Ja, så var... lige, kan du ikke hente et glas vand til mig? Jeg har det ikke så godt. Er seriøst? Ja, lige hurtigt. Jeg har det rigtig dårligt. Okay. Altså, puh, jeg fik det virkelig dårligt, det der. Jeg henter et glas vand. Ja. Mens jeg er på dig væk, så skal jeg lige hurtigt sige, hop ind og subscribe til mig. Der er link ned i beskrivelsen. Jeg har også lavet en video. Hvad er det, du laver, Benjamin? Nå, jeg fortalte bare lige, at jeg havde fået det dårligt. Nå, og, så er der vand. Men vi slutter simpelthen herfra. Husk, I kan tjekke Benjamin ned i beskrivelsen. Nej. Pusser jeg gør det. Du burde sikkert forklare det. Jeg behøver ikke sige. Nej, nej. Er du sikker? Ja, bare drop. Du ved jeg bros, ikke? Nå, ja, okay. Jeg snupper bare min vand. Du gider ikke charme. Nej. Stød channels. Ja. Sindssygt. Husk at smide kæmpe stort like. Skal det være, vi laver en til? Det gør vi nok ikke. Tak fordi du så med. Vi ses. Hey! Vi ses. Hey!